Cykeltel, det er en fantastisk opfindelse. Man kan prøve alle mulige forskellige cykler, så man ikke kommer til at gå ud og købe en cykel, som man så ikke er tilfreds med. Jeg synes, det er en smadret god idé, og vi kan mærke på brugerne af Cykeltelet, at de er også rigtig glade for det. Det koster ikke en krone. De skal betale 500 kroner i depositum. Dem får de igen, når de kommer og afleverer cyklen. De cykler, der er her, det er jo kvalitetscykler alle sammen, så der er jo ikke noget med, at det ikke virker og sådan noget. Jeg har haft lånt 7 forskellige cykler. Jeg har kun prøvet en. Jeg er altså ikke 60 år endnu, så hvis jeg skulle have en elcykel, så må den gerne være lidt smart. Og da jeg så den her cykel, hvor den er indbygget med el i stellet, så tænkte jeg, så kan det ikke være anderledes, så må det være den, jeg skal prøve. Vi har meget efterspørgsel på elektriske cykler generelt, fordi det er en lidt dyre ting at investere i. Og der tror jeg, det er rigtig godt, at de kan komme herned og låne cyklerne og afprøve forskellige modeller. Min livskvalitet, den bliver påvirket på den måde, at man bliver glad i låget, når man kommer ud og cykle. Det gør man. Altså, det er ligesom, når folk kommer ud og løbe. I forhold til, at jeg har sklerose, så hjælper det jo mig meget at have en elcykel. Så det er mig, der vælger, og det er ikke min sygdom, der vælger for mig, om jeg kommer ud og cykle eller ej. Det er essentielt. Vi har kunder, som kommer direkte fra lægen, som i stedet for medicin er blevet sendt ud til os, så det er i hvert fald positivt. Jeg gider slet ikke at køre bil, medmindre det er 100% nødvendigt. Der er alt for mange biler, vi skal have nogle flere cykler.